Jeg vil nu vise, hvordan man laver en dobbelt stangmaske. Jeg tager arbejdsgarnet og slår det 2 gange rundt om min finger. Derefter så tager jeg min hæklenål og fører arbejdsgarnet rundt om hæklenålen 2 gange. Så tager jeg min hæklenål og fører den igennem begge maskeled på den næste maske. Så slår jeg omkring arbejdsgarnet igen og fører det igennem masken. Jeg har nu 4 løkker på min hæklenål. Jeg slår omkring arbejdsgarnet og fører arbejdsgarnet igennem de første 2 løkker. Jeg har nu 3 løkker på min hæklenål. Så slår jeg omkring arbejdsgarnet igen og fører min hæklenål igennem de første 2 løkker på min hæklenål. Jeg har nu 2 løkker på min hæklenål. Jeg slår omkring arbejdsgarnet igen og fører arbejdsgarnet igennem de sidste 2 løkker på min hæklenål. Jeg har nu lavet en dobbelt stangmaske.